Vi er afsted på autocampertur her på Bornholm, og nogle gange er det altså rart, når man ligger flere dage samme sted og kunne sætte et fortelt på. Det er i Danmark, og aftenerne er kølige stadigvæk her i juni måned, så det er fint, at man lige kan have det her foran autocamperen, så man ikke altid behøver at sidde indenfor. Forteltet her, en Campa Motor Grande R 390, er en rigtig, rigtig fin størrelse. Det er 3 meter i dybden, så der er masser af plads derinde. Fin plads til 2 stole, eller 4 stole for den sags skyld, og et stort bord. Hyggebord, varmeovn, eller hvad man nu skal have brug for at have inde i sit fortelt. Der er rigtig god plads derinde. Forteltet her er som sagt super nemt at sætte op. På de fleste autocamper er der jo fastmonteret markiser, og det er der også på den her, og de har sådan en vulsskinne, en fortelskinne i fronten af dem. Det du gør, det er, at du kører din markise ud, og så kører du forteltet i. Det er rimelig nemt. Og så ruller du din markise ind igen, og så pumper du forteltet op. Det er en rigtig god idé at plukke forteltet inde ved autocamperen, inden at man puster forteltet op, fordi så er der altså styr på det og styr på, hvor bredt det skal være. En vigtig ting ved forteltet her, det er faktisk de her beduner, og de følger jo med. Det gør, at forteltet står rigtig, rigtig stabilt. Jeg kan faktisk stå og læne mig op af den her luftkanal her, og der sker altså ikke det helt store. Jo, hvis jeg presser til, så gør det. Men bedunerne her, de er meget, meget vigtige. Hvis det skulle blive vildt og voldsomt vejr, så kan man altså tilkøbe noget stormsikring her, og man lige kan klikke i her. Og det er meget nemt at gøre med at gøre, for det er bare et spænde, du klikker i, og så en pløk ned på jorden, og så har du altså stormsikret dit fortelt. Forteltet har mange muligheder, fordi vi har åbent i fronten nu, fordi det er altså rigtig varmt om dagen, men den kan selvfølgelig lukkes til, og så kan man have åbning i gavlen i stedet for til dør, hvis man ønsker det. Det er sådan, så der er myggenet i begge gavle, så man kan åbne op og få masser af luft ind den vej også. Og selvfølgelig så kan man lukke alle sider ned og bruge det som ja, nærmest et solsejl, hvis det er det, man vil. Forteltet har en god størrelse. Det er 93 i længden, og som sagt, så er det 3 meter i dybden. Og der har det her nye system, som gør, at man har fuld ståhøjde i fronten af det, så man kan udnytte pladsen meget, meget bedre. Nu ved jeg godt, at jeg ikke er 1,80 meter, men hvis jeg bare træder 10 cm ind, så er der altså stadig rigtig god ståhøjde her, og der er god plads, hvis man ønsker at have bordet i fronten af forteltet i stedet for. En af de store fordele ved Campas fortelt er jo, at der er rigtige gardiner, og det kan jeg lige se herovre. De er rigtige gardiner her, og de sidder i den her skinne, og de kan selvfølgelig trækkes for, som gardiner kan. Det praktiske er, at du kan lade dem sidde på forteltet, når du pakker dem sammen. Så du skal ikke pille gardinerne af og sætte dem på, når du skal sætte forteltet op og ned. Det synes jeg er rigtig, rigtig god ting. Og så har den de her stropper, som også er gode her. Nemt at have med at gøre. Man åbner bare op, og så er der så lige den her, der var lige med en lille trykknap. Så sidder de pænt der. En stor fordel ved Campas fortelte er, at det pumpes op et sted, og vitteligt kun et sted. Og luften kan komme ud mange steder, for der er flere ventiler, hvor luften kan komme ud af. En anden fordel er, at lad os sige, den her punkterer af en eller anden årsag, ikke at det sker så tit, men skulle den punktere, så kan jeg altså lige lukke her. Og det samme kan jeg gøre af den anden side. Og så isolerer jeg den her, uden at luften går ud af resten af forteltet. Og det er altså super, super praktisk. Det er muligt at tilkøbe forskellige ekstraudstyr til forteltet her. Selvfølgelig kan man få en inderhimmel. Nu er det sommer i Danmark. Vi har valgt ikke at sætte den op, fordi der er altså virkelig ikke noget kondens lige nu. Hvis du ønsker en ekstra god tilslutning ind til autocamperen, så er der faktisk to muligheder. Der er de stænger, vi har her. Men du kan faktisk også tilkøbe nogle sugekopper, som kan sidde i de huller her. Og har du en autocamper med glat side, så kan du altså bruge de her sugekopper til at holde det her system ind til autocamperen. Og du har det her, der er herovre. Det er rigtig smart. Som du ser, så har jeg faktisk myggenet her i fronten. Og det kan lige lynes op og lynes i. Og så lytter man bare op her, hvis man ønsker at åbne vinduet op. Det smarte er, at der er jo to lynlåse. Der er lynlåsen, som selve fronten sidder i. Så er der altså den her ekstra lynlås, som man kan lyne det her myggenet i. Så man kan have myggenettet i og stadig have verandafunktion, uden at alle de her irriterende myg og fluer og hvad det skulle være, kommer ind. Et andet tilkøbsmulighed, det er de her lamper, vi har her. Nu er det jo dagslys, så man kan ikke rigtig se det. Sabralink her, de sætter sammen, hvor man kan sætte op til 3 stykker sammen. Og så har man rigtig god lys. Og der er selvfølgelig fjernbetjening til, og det er LED-lys, og der er lysdæmper og alt det der også. Nu er det sådan, så at alle autocamper er jo ikke lige høje. Det her fortelt, det kan faktisk passe på autocamper fra 2,35 m op til 3,10 m. Og det er altså ret stort spring. Det får til forskellige størrelser, large og extra large. Og så er det jo bare at vælge det, der passer til ens autocamper. Forteltet her, det er rigtig, rigtig praktisk til en autocamper, som sagt, når man ligger flere dage samme sted. Så har man altså udvidet sit hotelværelse lidt mere.